Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Der er ikke mange brancher, der ikke på den ene eller anden måde er blevet påvirket af digitaliseringen og alt det nye. Og det gælder også hos apotekerne. Nu har jeg fornøjelsen af besøg her ved morgenbordet af Lars Kogel, der er apoteker, Løveapoteket i Svendborg. Godmorgen og velkommen til. Tak skal du have, Daniel. Og jeg skulle til at sige, altså hele jeres organisation, altså alt hvad I laver, det har jo mange, mange år været påvirket af det digitale. En af de der ting, som vi jo har i Danmark, der er fantastisk, er, når man går på apoteket, så er I på sådan et register, så I kan sørge for, at man ikke kommer til at tage noget medicin, der ikke spiller sammen med noget andet medicin. Så I har haft computer i mange år, ikke? Okay, det har vi, og vi har jo også receptserveren og tilskudssystemet, så det er slet ikke noget, der er fremmed for os. Og det er nethandel sådan set heller ikke. Det har altid eksisteret via apoteket.dk. Men det der med at få trukket ned til at være noget lokalt, det er det sidste nye hos os. Og jeg skulle til at sige, at fordelene virker jo altså enormt, det her med, at man kan gøre det hjemme fra dagligstuen i ro og mag, eller på jobbet, eller når man lige får noget ringet ind fra lægen, så behøver man ikke bevæge sig. Men jeg tænker, altså, det må også betyde rigtig meget for jeres måde at drive forretningen på fremover. Jamen det gør det. Selvfølgelig skal vi være med på det her også, men egentlig så har vi mere tænkt på, vi skal være en lokal spiller i det her, og vi skal gøre det let. Også for lokale. Ikke fordi man må gerne handle hos os, selvom man bor i Skagen. Det betyder ikke noget. Vi kan godt slække på et frimærke og sætte det på. Men her der har vi egentlig gjort, at man kan se produkterne. Man kan se direkte ind i mit lager på min forretning, eller Hæslager Apotek for den sags skyld, og se om tingene er der. Hvis man har lyst til det, jamen, så kan vi have pakken klar, før man har bundet snørebåndene, hvis man bestiller i løbet af dagen. Jeg skulle til at sige, ja, for det, hvordan fungerer det? Nu kalder I det altså internetapotek, men, men hvad er det nye her? Altså det nye her, nu er vi er jo flere apoteker landet over, der er gået sammen på. Vi vil gerne være landsdækkende. En af de ting, som i hvert fald vi selv køber ind på, når vi køber ind på internettet, det er, at man også kan komme og hente tingene i lokale områder. Det er der mange andre forretninger, der gør i. Og det kan vi gøre her, selvom vi ikke er separate forretninger, så er vi fælles om løsningen. Men man klikker ind og vælger et apotek, og det vil sige, at man er i postnummer 5700, så vælger man også. og så kan man egentlig, man kan hente medicin, man kan også bare vælge at få sendt det ud til nogle af vores håndkøbsudsalg, så man også tydeligt kan se på landkortet, når man går ind og vælger også. Men det vigtige er, at man kan gå ind og se, og det er det, der vi typisk oplever i skranken. Folk er lidt usikre på præparaterne. Der er måske 10 leverandører af det samme præparat, og man kan genkende et af dem. Det kan man simpelthen se, når man klikker ind hos os, logger lige ind med NemID, finder sine recepter, let og elegant, og så kan man se billeder af produkterne og vælge det, man egentlig ønsker at få. Man kan se prisforskellene, man kan se sit tilskud. Det vil sige, at alle de der tekniske ting inde bagved, det er gjort let for folk. Og skulle man så være i tvivl om noget, så ringer man ikke til en eller anden hotline til nogen i Dublin, eller hvad det nu måtte være, til et callcenter. Så er det vores telefonnummer, en medarbejder, man kender. Skulle der være et eller andet med det, man får sendt, jamen altså, så er det heller ikke et eller andet modelfoto på en hjemmeside, man ringer til, men en af de kendte medarbejdere nede hos mig, eller kommer ned til for den sags skyld. Så de ting er jo gjort ret lette i forhold til at handle hos et hjemmeside et eller andet sted geografisk. Så selvom det, man kan sige, foregår på internettet, så er det ikke en nethandel som sådan. Det er bare sådan en lidt mere smart måde at kommunikere med det lokale apotek. Jo, men det er nethandel, ligesom alt andet. Og hvis nu man gerne vil handle med et andet apotek, så vælger man det. Så det er nethandel på linje med alt muligt andet. Ligesom når man handler i elektronikforretninger, som måske har fysiske forretninger overalt i Danmark. Fuldkommen det samme som der. Hvor man kan vælge få det sendt hjem til døren. Man kan komme og hente i forretning, og så også kan man så også hente ud hos mange af vores samarbejdspartnere, købmænd og bruser og så videre. Ja, fordi I har jo rigtig mange udsalgssteder, altså hvor man kan komme og få sin medicin her på Sydfyn. Ja, det skulle være relativt let tilgængeligt, ja. Vil jeg sige. Men altså hele click and collect modellen er jo også brugt af supermarkeder, yes, og tøjforretninger, ja, og så videre. Det der måske kan man sige er forskellen på, når man skal ind og prøve en trøje, og når man så skal have noget salve til det der klør i skridtet. Yes. Det er måske at der er måske lige behov for lidt mere privatliv omkring, ja, salven. Og der virker det jo altså også som en rigtig god idé der. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først Akon og Lonely. Lonely. Jeg har fortsat besøg her i studiet af apoteker Lars Kogel fra Løveapoteket i Svendborg. Og i hele verden, skulle jeg til at sige, fordi I er jo altså også på internettet. Og det vi taler om, det er jo altså, at man har i lang tid kunne købe ting på internettet, men nu har I åbnet jeres, kan man sige, lokale online afdeling. Og det er der jo en masse fordele, der sparer noget tid. Man kender det click and collect fra supermarkedet og tøjforretning og sådan noget. Men så er der jo den forskel på apoteker og en buksehandel for eksempel, at der er jo nogle gange, man skal have nogle produkter, som man måske ikke har lyst til hele verden skal have noget at vide om.
Altså, uanset om man handler på dinapoteker.dk eller hos os fysisk, så er vi lidt ligeglade med, om det er store tårn, hoved eller midt imellem, det drejer sig om. Det har vi sådan en professionel holdning til. Jeg kan sagtens forstå, for det har man jo selv, når man går ind et sted, at man måske har sådan en lille barriere, men der er altså ikke noget, der er flovt hos os. Men altså, hvis man ikke ønsker sig at stille fysisk i forretning, jamen, så klik ind på dinapoteker.dk, så let og diskret. Det er jo selvfølgelig også det, mange mænd gør. Det er faktisk mange mænd, der bruger de her internetløsninger af en eller anden mærkelig årsag. Ja, altså for helt, nu kan jeg jo snakke med mig selv. Ikke? Jeg har et eller andet med mundvin, som jeg tror er sådan noget svamp og sådan noget. Jeg bruger et produkt, der hedder kanesten, som, og nu kan jeg jo alle jo høre det, som normalt hvis nok er til kvinder for neden. Ja, det er det, det oftest bliver brugt til. Uanset om det er også kvinder og mænd, så er noget svamp, som typisk lige sidder dernede, ja. Ja, og du ved, jeg er altid lidt flov. Altså, der er ikke noget, der er flov over, men, på ingen måde. Men det er nu ikke personalet. Det er nu de andre kunder. Jeg tænker, tænk, hvad de tænker. Jamen, det kan man godt tænke. Altså, nu kommer man ind hos os. Altså, så er der sådan en rimelig luft imellem folk. Men jeg kan godt forstå det der med, at det kan være naboen, der bliver betjent ved siden af. Og sidder du hjemme i dagligstuen og klikker ind på internettet, jamen, altså, så er du i hvert fald alene om det. Og sammen med os om at bestille et eller andet. Så fint nok fred være med det, fordi så er der øget diskretion i hvert fald. Så det synes jeg, man skal benytte sig af. Og det er også det blandt andet er til. Men altså bekvemmelighed, diskretion, ja. Men jeg vil gerne lige vende tilbage til, fordi det er lidt pudsigt, at det her med, at du siger, at det er mest mænd, fordi generelt, så er det vel overvejende kvinder, der handler hos jer, ikke? Altså, det er faktisk mest kvinder, vi ser på apoteket, og også dem, vi egentlig målretter meget af vores salg til. Men vi vil da gerne se nogle flere mænd, også i den fysiske forretning, men hvis de ligefrem nægter det, så stik ind og få sådan en lille brochure om, hvordan man bruger dinapoteker.dk, for selv mænd kan finde ud af det. Jo, det vil jeg, selvom der jo er altså en klar overvægt af kvinder i jeres i kundemængden, så siger du altså faktisk omkring halvdelen af internethandlerne, det er mænd, når det gælder receptpligtig medicin. Ja, der er faktisk en overvægt der, oplever vi. Så der er et godt tilbud til om det er det svage eller stærke køn, det skal vi ikke diskutere, men i hvert fald til mændene. Og så er der også det der med, synes jeg nogle gange, altså, til rigtig mange ting, man skal bruge, jamen, der findes der jo rigtig mange forskellige produkter. Yes. Og der tænker jeg, det må også være rigtig fedt, det der med at kunne sidde i god, altså ro, jeg tænker godt lige at læse det hele, der står i deklarationen, ikke? Og så man lige virkelig kan sammenligne og sige, jamen, er det værd at spare pengene? Altså er det et 100% sammenlignet produkt, end hvis man bare får det kylet i hovedet, du ved, og der er masser af mennesker omkring en, ikke? Ja, og der kan man nemlig i ro og mag her, som sagt, sidde og kigge på billeder, og man kan sammenligne priserne, hvor man, hvis man har et bestemt produkt, man foretrækker, mange oplever jo, at priserne skifter hver 14. dag hos os, hvor vi skal udlevere det billigste præparat, så kan man sidde hjemme foran computeren og se, okay, det er måske 2 kroner forskellen, 5'er, en 10'er, 100 kroner, hvor ens grænse ligger, som man skal give mere for det produkt, man gerne vil have, så vælger man bare det, klikker ind på det, bum, og så ekspederer vi det, og man kan straks se, om vi har det på lager. Skulle det ske, vi ikke har det på lager, så er det altså til dagen efter. Vi får det hjem om natten, hvis man bestiller på internettet, eller kommer ind til os og bestiller et produkt. Så dagen efter, det er også hurtigere end mange andre internetforretninger. Jeg besøger her i studiet af apoteker Lars Kåril, og vi taler jo altså om den nye mulighed for at handle lokalt, men online. Og så er der mere musik her fra Maroon 5 og Kendrick Lamar. Jeg fortsat besøg i studiet her af Lars Kåril, der er apoteker på Løve Apotek i Svendborg. Og så jo også på internettet, og man har jo kunnet handle på internettet lang tid, men nu er I ude med noget nyt, sådan et online apotek, hvor, jamen lige da du viste mig det, jeg tror, sådan det er min lægmandsforklaring på det, at det er lidt ligesom inbox, altså hvad hedder det, e-box, bare med medicin. Ja, det kan man egentlig godt sige, Danny. Når man går ind på dinapoteker.dk, så kommer du ikke ind uden at have dit NemID ved hånden. Og dit CPR-nummer skal du også lige kunne huske, det kan de fleste. Så det er jo vigtigt, at sikkerheden er i orden, det er klart. Og det er jo lidt på niveau med, når du går i din online bank i virkeligheden, når man bruger vores. Ikke? Der er så lavet den funktion, at NemID har man ved hånden første gang, og så kan man vælge at modtage en SMS-kode de næste par gange. Men sikkerheden er i hvert fald et top, og det skal den jo også være. Ja, fordi det er jo, jeg skulle til at sige, det hele ligger derinde, og en af de smarte ting for os, som er sådan lidt distræte, det er jo det der med, at man også har en oversigt over recepter. Altså, jeg får sådan noget tandpasta, sådan noget specielt noget, som de har givet mig sådan en 6-gange recept. Det kan jeg jo ikke huske om halvandet år, når den er ved at være færdig. Og der ligger det bare trygt, så jeg kan se det hele, ikke? Yes, altså det. Man behøver jo ikke gå ind og handle på dinapoteker.dk. Man kan bruge det som en let oversigt over sine recepter og sine præparater. Og vi har også valgt at dele det ind sådan i lette kategorier. Altså, hvis man får noget for tænderne, for maven, allergi, et eller andet, jamen, så er det lette kategorier. Nogle mennesker får jo, eller nogle personer får jo rigtig mange lægemidler, og så er det egentlig sat op i nogle overskuelige kategorier, så alle kan finde ud af det. Og en af de ting, som jeg synes virker som en rigtig god idé, det er jo det her med, at man altså kan ringe, så hvis man sidder
og er i gang med sine bestillinger, det giver ikke rigtig mening, så kan man ringe, og det er ikke til månen eller Indien, man ringer, men det er ned på apoteket hos jer. I vores fulde åbningstid, så er det også, man ringer til, hvis man har spørgsmål eller problemer, og det, der er smart her, det kan jo både være faglig karakter og teknisk karakter, når man sidder der foran netapoteket. Så er der noget, man ikke kan få til at virke, så ringer man til os. Er der noget, et præparat, man er i tvivl om, så ringer man jo selvfølgelig også til os. Når vi så har lukket, jamen, så er der egentlig 24 timers hotline, og det er så et døgnapotek. Det er så ikke min lokale medarbejder, men et af de andre apoteker i samarbejde, som tager telefonen eller svarer på chatten, for det er noget andet, man også kan. Og skriver man på chatten i vores åbningstid, jamen så er det også os, der svarer. Og det smarte ved det her, synes jeg jo altså, er, at man kan komme ned og hente tingene selv, eller få dem til et af de mange medicinsk udsalgssteder, I har, altså små købmænd rundt omkring på hele Sydfyn. Altså principielt en time efter, du har bestilt hos os, så kan du afhente det, og så er der selvfølgelig nogle deadlines. Hvis du bestiller om formiddagen, så kan du afhente om eftermiddagen dit foretrukne sted. Og de steder er også inde på siden, så man simpelthen, når man bestiller, kan klikke af, hvor vil man gerne have det. Let overskueligt på et landkort, og i det, man bestiller, jamen, så sætter man bare et flueben der, hvor man ønsker tingene hen. Det lyder jo som den farve nye verden, og noget, der vil gøre livet nemmere. Og så ikke mindst jo altså for os, der måske er lidt generet nogle gange, også lige gør livet lidt mere behageligt. Ja. Og så er altså også, at det er en lokal forretning, der har det vigtigt for lige at få frem, synes jeg. Jeg vil gerne lov at sige tak, fordi du kom og fortalte os om den nye, farver voksende verden inden for apotekerfeltet. Lars Kåril, der er apoteker hos Løve Apoteket. Mange tak, fordi du kom, og held og lykke med det nye. Ja, tak skal du have, Danny. God tak. Dag. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.